Hej venner. Hej hej. Er Leo med? Nu er han. Altså, det er også. Oh, du var ikke rart den. Yes. Godt, Leo er også med nu. Så er vi alle sammen. Wop wop, baby. Prøv at fortælle, hvad vi har gang i. Nu skal jeg til at spille en sang. Ja. Vi har fundet på, og den hedder Bananasplit. Bananasplit, ja. Og vi startede med det. Hvor er det hen? Det er de tre fingre her. Sådan. Hvordan skal jeg holde sig inden for bånd? Yes. Der skulle vi kun bruge de midterste. Kun de midterste. Yes. Og inden for båndet. Vores bananasplitsang. Banana i pyjamas. Hvordan er det at spille guitar, Lovis? Det er guitar. Er det guitar? Ja. Yeah. Nå, se det der. Jeg kan bare se. Er det sjovt at lære? Ja. Mm.